Vi kender det jo i Danmark fra Høfde 42 og Rønneland omkring Cheminova, fra Kærgård Plantage ned omkring det gamle Grindstedværk, Proms Kemiske og sådan set mange flere steder, men der har vi nogle af de store dramatiske tiggende bomber liggende. Det er jo ikke fordi vi ikke kender det fra den tid der, og når vi ikke har det meget værre i Danmark og i Vesteuropa i dag, skyldes det jo, at vi var nogen, der var vakse i 70'erne, altså miljøbevægelser og politikere, der gik i gang. Fordi havde vi ikke gjort det, så havde vi været værre faren, end de er i de der lande. Så vi skal ikke stå der og spille hellige altså, og sige, puha, det er ikke nogen forbrydere. Der er helte hos os, men der er sådan set ikke rigtig forbrydere hos os. Og nu må vi altså sørge for at få mobiliseret hele heltestrategien også over for dem nu, fordi det er helt klart, at de problemer, jeg har hørt om her, de er jo så voldsomme, at vi er nødt til at gøre noget. De breder sig på alle mulige måder. Ikke? Selvfølgelig har du den vandbårne forurening, du har den luftbårne forurening, det kan være landbrugsprodukter, som bliver direkte forurenet. Det kan være mennesker, der arbejder med det, mennesker, der ovenikøbet finder på at bruge det, og tror, det er smart som pesticider. Det har det jo været brugt til meget af det stats her tidligere, og ja, hvad sker der med dem selv, og hvad sker der med os, hvis vi sætter bisserne i det der stats her. Så det er farligt på mange, mange niveauer. Og det er sandsynligvis, så vidt jeg kan høre på det, du beskriver, umiddelbart farligt en hel del af det her. Altså det er noget, der sådan, der skal handles hurtigt her. Og jeg tror også med det, som du har fortalt mig, at det er jo en opmærksomhed, der må være til stede allerede i Europa. Derudover ved jeg, at FN er opmærksom på det her også, ikke? Fordi de kigger jo også ind i problemerne. Det gør FAO, altså FN's landbrugsorganisation, det gør FN's sundhedsorganisation, WHO, og det gør UNEP, altså miljøorganisation, med statsgaranti også, og dem skal vi jo samarbejde med. Fordi det, som jo skal huskes her, det er, at det er jo ikke bare en kæmpe byrde, det der sker. Det er det naturligvis. Men der er også rigtig gode visioner i det. Altså, hvis man nu gør det ved det her stats, at man i stedet for bare at tænke gammeldags, så nu graver vi det op, og så skovler vi det ind i kommunekemi, eller hvad vi nu kan lave tilsvarende som kommunekemi rundt omkring, ja, så er det bare dyrt, og det skaber nye problemer, fordi selvom vi har fin teknik, og det har vi i kommunekemi, så er det alligevel noget stats, og vi opbygger gammeldags teknologier, og som sagt dyrt. Altså, jeg håber, og jeg insisterer på, at vi skal gøre det her smart. Fordi hvis ikke vi gør det smart, så får vi for det første aldrig løst problemet. Og så står vi bare med et nyt problem med alle de der forbrændingsanlæg hen ad vejen. De er jo til at flytte det der stats, ikke? Altså så skal vi bygge kommunekemi overalt i de der lande. Nej, vel? Men så skal vi til ud at transportere staset. Det er mentalt heller ikke sket. Og det frembyder mange, mange farer undervejs. Så det må blive det, at vi får fat i den progressive ender af industrien, og dem skal vi i alliance med inden for de netværker, vi så også skal mobilisere på politisk og på først og fremmest politisk niveau i EU og sammen med FN. Altså hvem skal betale? Jamen det skal vi jo selv, der er jo ikke andre til det. Og hvis vi sidder og venter på, at der kommer nogen med regningen til det i forvejen fuldstændig forarmede Ukraine eller Rumænien, glem det. Vi har jo ikke engang kunne finde ud af at få mobiliseret til at få gjort noget ved Cheminova her i Danmark, så glem det. Vi er nødt til at have det som et fælles projekt i EU, så skal landene selvfølgelig være medansvarlige for det, fordi ellers tror jeg også, det går galt. Altså de skal have en interesse i det, men de vil så også have en interesse i at være med til at udvikle den der smarte teknologi, hvor vi kan mobilisere med det, fordi det skaber jo job hos dem, og de kan jo også se, pludselig får vi noget, der ikke bare ikke er forurenet, men måske også kan bruges. Hofeksemplet er jo Københavns Havn her hos os. Det er så den historie, der skal fortælles meget, meget tydeligt nu. Og slagsmålet på EU-niveau bliver som ikke så meget det politiske, tror jeg. Det bliver de gamle forbrændingsanlæg, som faktisk allerede og heldigvis er nødlidende i dag, fordi flere og flere er blevet gode til at klare affald på anden vis. Og de vil selvfølgelig stå begyndeligt med alle deres overinvesteringer i deres anlæg, og om de kan få fat i de her opgaver. Dem kommer vi op at slås med. Det ved jeg. Men jeg håber altså, at vi er stærke nok til i det netværk, vi har i Europaparlamentet, hvor jeg i den grønne gruppe har nogle af de bedste eksperter, vi har i Europa, er vores rådgivere i gruppen, og de smadrer gode til også at få fat i de andre politiske gruppers
rådgiver, så vi kan få skabt en ordentlig politisk mobilisering i parlament, og selvfølgelig skal vi samtidig arbejde med miljøkommissæren og altså kommissionen i det hele taget. Og så er det jo meget vigtigt, at det også foregår på medlemsstatsniveau, for vi skal jo have rådet, det vil sige medlemsstaterne, med i det her, hvis de rigtige beslutninger skal træffes.